Tak for det. Tak for invitationen. Og den korte version af min fortid i det, der hedder Datacentralen, som i dag hedder CSC, er, at jeg har arbejdet der i 25 år. Jeg kender mange af dem, der er der stadigvæk. Og hjertet banker jo for det, der var i den virksomhed engang. Også for at undgå det, der er ved at blive indført nu. Det er en konflikt, som nu har kørt i 4 måneder. Der er over 100 mennesker, som har været smidt ud fra deres arbejdsplads i den kolde februar måned, 9. februar 2011. Siden har de været uden for virksomheden. Status er, at den 1. 6. er der kommet yderligere 420 i strejke, fordi at man mener, at de vilkår, som den amerikanske virksomhed er ved at byde de ansatte, er umulige og urimelige. Jeg skal ikke her sige noget om, hvordan man kunne have gjort tingene på en anden måde, men det er sådan, at man har konstateret under konflikten, at virksomhedens ledelse ligger på lur efter et hvert fejltrin, som nogle af de ansatte begår. Det lykkedes dem at fyre 2 tillidsrepræsentanter i en konfliktsituation. Det er ret usædvanligt. Der er nogle mennesker, som blev sat til at oplære deres egen strejkebrydere med en leder for bordenden og et skilt, hvorefter de skulle få karakterer for, hvordan de oplærer disse strejkebrydere. En så ulidelig situation, at de på et tidspunkt valgte at nedlægge arbejdet. Meddelt ledelsen, at de kom igen, når det der hørte op. Ledelsens svar til det var fyring. De blev fyret på stedet. Nu er det sådan, der skal altså 2 til en tango, og der skal også 2 til at lave et forlig, eller lave en aftale, eller et nyt stykke måde at komme videre på i sådan en konfliktsituation. I stedet er der sket det, at op imod 200 skruebrækkere er efterhånden kommet ind og arbejde i virksomheden, og de kommer, desværre må jeg sige, for størstedelens vedkommende fra Danmark, men de kommer også fra Belgien, fra Letland, fra Australien og fra England, og på et tidspunkt fløj man også ind derind. Det er sådan, at IT-folk er ikke sådan nogle rabiate venstreorienterede personer, der farer skrigende rundt og demonstrerer mod alting til hver tid. IT-folk er for langt, langt de fleste store arbejdspladser, også små for den sags skyld, et bredt udsnit af den danske befolkning. Folk, som har deres holdninger til forskellige ting, stemmer på forskellige partier. Det er ikke sådan, at de hver gang, der bliver pipet et eller andet, farer i kantinen og siger, det vil vi ikke finde os i. De passer deres arbejde året rundt, døgnet rundt. De knokler med overarbejde, hvis kundens systemer er i fare. Og hvad får de ud af det i den her situation? Et los i røven. Den usikkerhed, som de her mennesker nu har haft så længe, er jo næsten ulidelig. Der er også kontakt fra det støttenetværk, jeg repræsenterer. Vi er en gruppe enkeltpersoner, som har valgt at gå ind og prøve at hjælpe de mennesker, som er i klemme her i virksomheden. Og vi møder rigtig, rigtig stor tillid i alle LO-forbund og i alle FTF-forbund, hvor vi kommer. Det kan godt være, at der teknisk i ledelsen af FTF og i ledelsen af LO er nogle teknikalitets omkring regler og love, som betyder, at man ikke umiddelbart lige kan slå til og hjælpe os. Men der har vi jo så set, hvordan virksomheden CSC, til trods for den ene dom efter den anden i arbejdsretten, har blæst det hele en hatfuld. De som ikke engang blev idømt bod for noget som helst endnu, til trods for, at der er en stribe arbejdsretssager, de har tabt allerede. Jeg må sige sådan, det ser ud som om, at det nuværende arbejdsretssystem dage, det må være talte, der må være en oprydning på det her, efter den her konflikt. Der er så mange beviser for, at de jurister, der sidder dernede, har ladet sig spænde for den politiske vogn. Oven i købet havde man et lille pip, hvor man sagde til CSC, altså, I behøver jo ikke at fyre de der kundegruppemedarbejdere, som ikke vil lade jeres skruebrække op. Træer, vend lige skruen, vend lige et øjeblik. Det gjorde ledelsen ikke. Og arbejdsretten kvitterede ikke med nogen form for sanktioner. Danmark er et lille land, hvor man tit ved, hvad der foregår rundt omkring. Og jeg vil opfordre jer til, uanset hvor I har venner og bekendte familie, spred nyheden om den her kamp i Brønderslev, i Aarhus, i Esbjerg, Vordingborg, også i København. Men hvor I nu har venner og bekendte familie, den her kamp skal vindes nedefra, hvis der skal være en chance for de her IT-folk.
Der er ingen tvivl om, at hvis vi vil, så kan vi. Og det, der starter i dag, det kunne lige så godt være, at jeg havde stået her med et ja. Fordi usikkerheden blandt disse IC-folk er lige så stor, som det ville være for alle mulige andre personer, som bliver faktisk situation, som de færreste danskere nogensinde kommer ud for, nemlig at blive lockoutet af deres arbejdsgiver, eller være nødt til at føle, at være nødt til at gå i en konflikt for sine rettigheder. Det er nu sådan, at vi nærmer os et punkt, hvor fagbevægelsen i enighed, LO og FTF, skal hjælpe os med, at vi skal sgu også bare have lov at være her, altså. Ik? Tak skal I have. Undskyld, jeg glemte lige at sige noget. For de indviede er det sådan, at de 1000 mennesker i den her virksomhed, som har fået den her konflikt ind ved middagsbordene i stuerne, hvor den ellers er kommet hen, der er nogen af os, der nu tager en lille tur med en bus op til direktørens adresse i Hørsholm og synger en lille sang og går lidt rundt og deler nogle løbesedler ud. Vi synes, det er på tide, at konflikten også bliver bragt til direktørens græsplæne. Og den kører om et øjeblik. Tak til Palle. Lige en enkelt hånd mere, for lige at få lidt stemning på den her dejlige søndag. Tore, du skal lige hjælpe med et banner. Den næste taler, det er en fra et netværk, der hedder Fremtidsfighters. Og han hedder Rasmus, og vil nok præsentere sig selv. Men jeg synes, der er én ting, der skal gå ud fra den her demonstration. Godt være, at det ikke er verdens største demonstration, men det er en meget vigtig demonstration, fordi den her konflikt er meget, meget principiel, og det er en konflikt, vi ser i stigende grad over hele Europa. Så derfor er det vigtigt, at vi får startet støttearbejde op nu, for ellers er vi ikke stærke nok til at stå imod en kæmpe virksomhed. Men giv Rasmus og Fremtidsfighters en hånd. Mange af jer kender sikkert Fremtidsfighters, men nu kan jeg også sige et par ord. Super. Jeg står her på vegne af Fremtidsfighters København, og det gør jeg, fordi jeg er godt og grundigt træt af, at fagforeninger skændes internt om medlemmerne. Jeg er træt af, at folk, der bliver lockoutet eller i strejke, skal stå alene med deres kamp. Og jeg er træt af, at vi står som en splittet klasse. Derfor har vi skabt et bredt, fagligt ungdomsnetværk, der kan gøre alt det, fagforeningerne ikke er i stand til at gøre ordentligt. Vi vil vende den negative udvikling, hvor flere og flere penge bliver brugt på reklametilbud og rabat. Vi vil genindføre de aktive og offensive fagforeninger. Fremtidsfighters er et netværk, der skal sikre bred opbakning og aktiv støtte i faglige konflikter. Vi vil vise pamperne, at konflikter skal vindes gennem aktiv solidaritet og ikke gennem pengegriskhed eller medlemstyveri. Derfor er vi med på blokaderne og til demonstrationerne. For kun på den måde kan vi lægge pres på virksomhedsledelserne. Vi kræver, at fagforeningen kæmper på deres medlemmers rettigheder og vilkår. Og ikke mindst engagerer dem i kampen. For hvis ikke vi står sammen og kæmper, så gør langt flere virksomheder, som CSC har gjort. Så længe man som multinational virksomhed kan smide sine ansatte ud og ødelægge deres rettigheder, uden at det får konsekvenser, så er vi defensive. For at vende den udvikling, må vi stå sammen. Samtlige fagforeninger, unge, ansatte, pensionister, alle skal støtte op om kampen. Alle konflikter har konsekvenser for vores liv og arbejdsmarkedet. Og vi skal ikke finde os i krav om 30% lønnedgang, forringelser af vores sikkerhed eller trusler om vold. Vi må i offensiven og være beredt. Hver gang en ledelse forsøger at forringe vilkår, så skal vi være klar med et modsvar. Hver gang en virksomhed hyrer en skruebrækker, så står vi i vejen. Og hver gang ledelse ikke behandler sine ansatte ordentligt og med respekt, så siger vi fra. Parolen siger, se i dag, dig i morgen, indkapsler hvad jeg mener. Siger, se, at de angriber deres medarbejdere på det groveste. Og de har endda rekordoverskud sidste år. Det er derfor skidt for enhver et hvilket som helst sted. Alle kan stå på skud. Og jeg vil ikke finde mig i den utryghed, der er forbundet med ledelsers evige jagt på penge. Jeg vil have medbestemmelse i samfundet, på arbejdsmarkedet og på den enkelte virksomhed. Derfor har vi i Fremtidsfighters
stået bag de lockoutede, strejkende og fyrede fra CSE gennem hele deres konflikt. Og vi vil selvfølgelig fortsætte, nu hvor de har stemt forliget ned. Uanset hvor lang tid det vil tage at få CSE og pamperne til at fatte, at vi ikke befinder os i det, så fortsætter vi vores aktive solidaritet. Kampen mod grådige ledelser fortsætter, og vi har brug for alles engagement. Tak for ordet. Det er der, hvor drengene slipper, og hundene de kører. Og så er der solen, den skinner, som intet kan forhindre. Ja, du skulle tage med, ja, tag med nu, så tag med. Og mærker kroppen bevæger sig, og med rytmen, det er som en leg. Ja, frihed dannes, jo flere vi er, der danser og lærer. Ja. Alle dem, der ikke står lige her, men går rundt om på Kongens Nytorv til at lægge nogle penge ned i jeres indsamlingsbøger. Drømme kan føre en langt. Jeres drømme kan forhåbentlig føre jer til et ordentligt arbejdsmarked, der hvor I arbejder. Og vores drømme kan forhåbentlig føre os til nogle flere koncerter. Hvor skal vi hen? Jeg ved, du venter derude, så ses vi igen. Godt danser hippies navn, selv en ret synger med. På tro, håb og kærlighed, mødes på en fred og fred. Og kæmpe og kærlighed. Og ja, ja, kæmpe og fred til hele verden. Kæmpe og fred til hele verden.
Nu bliver der en kort pause, for vi skal lige have pakket noget gear ned. Fri Galaxy spiller jo gratis, fordi det er et støttekoncert, og det er vi meget glade for. Men hvis der er en enkelt eller to, der lige vil komme op og give lidt hånd med et gear, så vil det være ret fedt. Når vi lige har holdt en kort pause, og folk har siddet og snakket med hinanden, så kommer der et par taler fra nogen, der hedder Afskaff VKO. Nogen, der er ved at lave blokader mod nedskæringer på deres pædagogseminarie. Og så fra en organisation, der hedder Ægte Demokrati, som er en inspiration for Spanien, der prøver at komme til Danmark. Så kort pause, og husk, uden et pausen til lige at få rasket nogle penge ind. Det er en dyr kamp. Et andet system. Men medierne herhjemme viser ingen af de her videoer, fordi de viser politiovergreb langt, langt voldsommere, end vi har set fra de lande i Mellemøsten og Nordafrika, hvor vi ellers har været tvunget til militære interventioner. Det gør vi selvfølgelig ikke i Europa, for der er det vores eget politi, der smadrer vores egne borgere. Så hun kan det. For noget, der hedder Afskaff VKO, og de lavede en demonstration 2. april, som måske ikke i sit antal var et nybrud, men i sin stil og sin diskussion og hygge og netværksopbyggende var en helt anden slags demonstration, jeg har været med til i mange lange tid. Så giv Jensen hånd, og så lad os høre, hvad han har at sige. Ja, så står vi de få mennesker her tilbage. Jeg ved, der er nogen, der er kørt videre herfra i bus, på grund af, at der lå et nej. Godt nok et snævert nej, men et nej er et nej. De er kørt videre, hvor de er kørt hen. Jeg ved ikke, om I ved det, men det er jeg godt klar over, men det kommer jo nok frem senere. For en uge siden fandt vi ud af, at vi ville lave en støttedemonstration til arbejderne på Prosa. Vi kontaktede Prosa, fagforeningen, selvfølgelig for at få en taler hertil. Jeg talte med kontoret på Prosa i mandags og blev lovet, at man ville sende den ud i netværket blandt Prosas medarbejdere. For en 3-4 dage siden lå der en besked til mig, at jeg skulle kontakte Prosa. Og det gjorde jeg. Jeg ringede til dem og fik den besked, at de på ingen omstændigheder kunne stille en taler hertil. Grunden var, at der lå et afstemningsresultat her i dag klokken 1, så de mente, at vores demonstration var fuldstændig bund i hovedet. Konfronteret med, at der selvfølgelig ikke var nogen, der på forhånd kunne vide, hvad et afstemningsresultat ville udmønne i, fortsatte vi med forberedelserne på demonstrationen. Oven i købet spurgte jeg Prosa, om der var ting, de vidste, som vi andre ikke vidste. Og det fik jeg selvfølgelig ikke noget svar på. Men jeg var sikker på, at vi ville få et nej. Jeg var sikker på, at jer, der kommer til at mærke de nedskæringer, som CSC vil foretage sig, ville stemme nej. Jeg var med ind foran CSC til den demonstration, der var holdt der. Den demonstration, der var for en periode siden. Der var en ting, der undrede mig under den demonstration. Det er, hvor er den samlede fagbevægelse henne i dag? Hvor er opbakningen for den samlede fagbevægelse til jer som arbejdere? Oven i købet mødte Bente Sohnfrey op
på talerstolen fra FTF og reelt sagde, at hun var sgu ligeglad med resultatet, bare der kom en aftale. Jeg er lodret uenig med Bente. Det I kæmper for, og det I kæmper for reelt mod en samlet fagbevægelse, som ikke støtter jeg, er 100%. Den kamp I foretager jer, det er den kamp, som andre efter jer ville kunne komme til at foretage sig, hvis I ikke holdt fast. Og derfor er det sgu en stor hånd til jer, der har stået fast på det krav, I har på Prosa, og et nej til det lort, der er lagt frem foran jer. Jeg ved, at HK ikke har været den store støtte for jer. Jeg ved fra HK, gennem en meget god ven, jeg har, der er mellemleder i HK, at HK reelt ikke må deltage i noget som helst, der har med CSC-arbejderne at gøre. Jeg synes, det er så langt ude, at vi har en fagbevægelse, der i dag slår hånden af folk i en arbejdskonflikt. Jeg synes, det er fuldstændig hul i hovedet, at man kan køre strejkebrydere ind og overtage jeres arbejde reelt omkostningsfrit. Jeg synes, det er fuldstændig hul i hovedet, at der ligger en kendelse for arbejdsretten, der har underkendt vikarsystemet ude hos jer, at man bagefter bare kan gå ind og sige, det er ikke vikarer mere, nu er det konsulenter. Hvor fanden er den øvrige fagbevægelse henne her? Hvis den øvrige fagbevægelse virkelig vil gøre noget, så blokerer man sgu andre virksomheder i støtte til jer, og så blev den løst. Jeg ønsker jer fortsat en god kamp. En organisation, der hedder Demokratia Real. Men grunden til, at vi har blivet lidt bredt udsnit, og vi mener, at den her kamp er meget bredere end en kamp mod på CSC. Det er ikke at underkende en kamp på CSC, men det er at se lige ud i fremtiden og se, hvis man ser ud i Europa, er det store nedskæringer og store angreb, vi står foran. Nogle andre, der også slås, det er de studerende på Frøbenseminariet, som har blokeret deres seminarier imod nedskæringer. Og vi inviterer dem, fordi at de blandt andet holder en blokade af UCC, University College Capital, på onsdag. Men også fordi, at velfærdskampen og kampen for ordentlige løn og arbejdsvilkår hænger sammen. Så tag godt imod Mathias fra blokaden ude på Frøbels. Hej. Ja, jeg hedder Mathias, og jeg kommer ude fra pædagoguddannelsen på Frøbels Seminariet. Vi har på pædagoguddannelsen på Frøbels Seminariet og generelt på lærer- og pædagoguddannelser landet over oplevet væsentlige forringelser af vores uddannelsesmiljø, studiemiljø og undervisernes arbejdsmiljø. Blandt andet har den øverste ledelse i UCC, som samler de fleste pædagoger og læreruddannelser i København, nægtet underviserne at bruge deres arbejdsmail til fagligt arbejde. Konkret er der på prøven skulle fyres to pedeller, uden at hverken studerende eller undervisere er blevet inddraget. Vi valgte derfor at blokere seminaret for at fortælle ledelsen, at det skulle ikke være i orden at forringe i det forvejen nedprioriterede studiemiljø. Det hjalp, vi blev hørt, og ledelsen blev opmærksom på, at der ikke skal tages beslutninger hen over hovedet på studerende, uden at vi yder modstand. Men alle gode historier, de har også en ende. Og nu er det besluttet, at pædagoger og læreruddannelserne i København skal samles i et kæmpe campus. Det er for det første katastrofalt for uddannelsernes kvalitet, og for det andet er ingen studerende eller undervisere er blevet hørt. Derfor, som Jesper sagde, vil vi på onsdag den 15. juni kl. 7.30 stille os op foran Buen Hovedgade og forstyrre bestyrelsesmødet, hvor budgettet for det her kommende campus skal vedtages. Og I har været alle sammen inviteret til at stille op om det. Ja, så vil jeg gerne takke for invitationen for at komme her og tale i dag til en vigtig og måske ny antikapitalistisk bevægelse, der kan forene mennesker på tværs af arbejderkampe, studenterkampe og faglige kampe. Om det er CSC-ansatte, der presses 30% ned i løn, eller det er pædagogstuderende, der kun modtager undervisning 11 timer om ugen, eller videoundervises, eller om det er universitetsstuderende, der oplever fyringer af undervisere. Vi er alle sammen i den samme synkende skude, fordi der sidder et neoliberalt folketing,
der har mere travlt med at kaste bomber i hovederne på civile og redde banker og bankdirektørs lønninger. Vil at sikre ordentlig uddannelse for os alle og ordentlige forhold for lønmodtagerne. Og til slut så håber jeg, at dagen i dag er starten på en antikapitalistisk bevægelse, der konstant vil kritisere og yde modstand, hver gang der tages beslutninger, der forringer studerendes uddannelser eller arbejdernes arbejdsforhold. Sammen vil vi stå stærkere, og god kamp!